og velkommen til Cap Alive. Hvad var det? Det er fordi, at jeg vågner i min Minecraft-verden op til en dejlig dag, hvor jeg skal ud og komme på eventyr, kan jeg mærke. Jeps, det skal du nemlig. Du har godt nok lavet mange ting live. Ja, amen, jeg kan ikke lade være, altså jeg tror, jeg er ved at være afhængig af Minecraft. Åh, altså, for sit vand. Jeg spiller det hele tiden. Og jeg har det også bare sådan lidt skidt, fordi jeg vil også gerne vise, hvad jeg laver, ikke om. Men... Ja, du vil gerne optage, når du laver alle de her ting her. Men folk derude har jo sagt, at det gjorde ikke noget, at du var i gang. Men jeg havde nok heller ikke regnet med, at du ville lave en kæmpe mine. Og jeg ved ikke, hvor meget diamant har du nu? Altså, jeg har også brugt en del. Og så fordi, at jeg har en lille slave herinde. Ja, altså, det er ikke dig, vel? Har du en slave? Jeg har en lille... Hvad sidste gang? Havde du nogen, der 60 diamanter? Ja. Hvorfor er der så lidt? Ja, det er fordi, at altså, jeg miner også rigtig meget. Ja. Det er fordi, det er ikke så god en mine, det her, så der er ikke så mange diamanter. Nej, ja. Men hvad er det, du vil sige med, at du havde en slave? Det lød lidt nøje. Ja, jeg har en lille slave, som er med mig herinde og spille, som også finder gode ting, og vi får bygget. Og... Det er ikke Carl eller Freja, du har fået til at sidde og mine for dig? Nej. Er det det? Nej, det er det ikke. Det er ikke nej, det er måske bare min søster. Det er ikke børneslaver, du har. Nej, men det er ikke, fordi vi laver så meget. Er det stejpe? Ja, nej, men seriøst, altså, ja, okay. Det er jo også bare meget rart, at vi har nogle... Jamen, det er fint nok, vi har en slave, for så behøver vi ikke at gøre alt det. Det er fint nok. Stejpe er vores slave, det er fint. Det er også det, hvor alle vores træ... Altså, hun har stået sorteret i alle vores ting. Træ, det der. Den er her. Hvad er det her. For noget map? Treasure map? Hvad er det? Jeg var sådan lidt, vi skal lige ud. Altså, jeg har brug for også at se noget andet i Minecraft end vores lille hytte her. Ja. Så vi tog ud på eventyr, mig og slaven. Ja. Vi havde sådan to sejlbåde, og så kørte vi over Atlanten. Jeg har faktisk også en lille souvenir her, hvad vi oplevede. Kom. Jeg har ikke kørt i at sejle. Sejlet. Sjovt. Kom. Hvad har du en souvenir? En lille souvenir. Jeg har fået dem for at dræbe sådan nogle undervandsmonstre. Så fik jeg dem der. Dem synes jeg skulle op i rammen. Fordi hvorfor er det, jeg ikke har noget som helst på mig? Døde jeg sidste gang? Det kan det godt være. Jeg står helt nøgen. Jeg er en helt nøgen pøls. Ja, men du kan kun få noget guldudstyr, armor. Det sidste, jeg husker, det er, at jeg lavede et diamant. Ja, men prøv at så fordi jeg minede, så havde jeg jo også noget diamantudstyr på, og så minede jeg, og så kom jeg til at falde ned i lava med mit udstyr, og nu har jeg taget dit. Så du taget mit? Okay, ja. Men hvad var det, du sagde, der var... Altså, der er et skattekort her, eller ja. Hvad? Ja, og jeg tænker, fordi den fandt vi nemlig i sådan en båd, eller et skib, og vi var sådan lidt, det synes jeg godt, vi kunne finde i den her video. Okay. Jeg ved ikke, hvad der er. Her er der et skattekort. Er der også et... Ja, så er der maps. Det var dem, mig og slaven, vi brugte til ligesom at finde rundt. Der er slaven? Ja, det er ligegyldigt. Altså, det er bare noget, vi udforsker. Ja, mig og slaven. Okay. Er det de samme map, de der store der, eller hvad? Ja, det er det samme. Det er bare et, vi har haft hver. Okay. Men altså, jeg tænker, vi skal da finde den der skattekiste. Jeg har aldrig fundet skattekiste i Minecraft. Nej, det har jeg ikke. Jeg synes, det kunne være mega grineren. Det skal vi nu live! Ja, jamen, jeg skal lige lave et våben. Altså, jeg vil bare lige sige noget live. Jeg synes, det er lidt unfair, hvis vi skal på skattekortjagt. Og du har fuld armor og alt, og jeg står helt nøgen. Jamen, der er guld armor, du bare kan tage. Hvor er det henne? Det er oppe i kisten. Fordi det er lidt koldt, det her faktisk. Det er oppe i... Ja, der. Mending. Så bare tag det. Du, ja. Fire, jeg skal have noget fire på. Unbreaking. Du tager bare løs. Jamen, jeg tager bare... Det gør jeg bare. Der skal jeg lige have nogle sko. Fedt nok. Der er sådan en iron helmet. Ja, den der... Nej, men jeg har en jernhjelm. Det kalder de mig ude i byen. Kasper Jernhjelm. Men det er fordi, mit hår ligner lort. Ej, okay. Kasper Jernhjelm. Ja, jeg ved ikke lige. Nå, men vi skal have mad med, live. Åh, ja. Jeg har haft lidt mad. Hvad er det der? Hvad for noget? White glazed terracotta. Ja, vi har været lidt rundt. Det ser godt nok syret ud. Den er aldrig... Hvor fundet den henne? Jeg tror, der var en by ude i sanden. Er der noget... Hold da. I har da rigtig været på... Ja, men okay. Det er ikke, fordi vi har oplevet alt muligt sindssygt. Altså, det mest sindssygt, vi oplevede, det var, at vi fandt det der kort der. Okay. Hvor fandt I det henne? Det sagde jeg jo. Det fandt vi ud i sådan en båd. Nå. Hvad hedder det? Sunket båd. Ej, nøj. Vi skal lige have en pickaxe med eller et eller andet. Åh, det er der her. Jeg har en pickaxe med. Men, du har altså... nogle bukser på. Jeg kan se din numse. Ej, lad være med at stå og kigge på min numse, Leif. Jeg kan se din numse. Lad være. Du skal ikke kigge på min numse. I har da godt nok meget cola. Er du klar til at tage på eventyr? Jeg tænker, vi skal bare springe direkte ud i det. Lad være med at lade det hele. Vi har stadig ikke noget mad. Jeg har mad med. Nå, der er mad der. Okay, jeg tager også noget mad med. Jo, og så prøv lige at se her. Jeg vil gerne lige vise. Ja, er der noget mere, du har bygget, eller? Det var den der. Den står bare og venter på at drille en. Din mobber. Ej, der er ikke mere her. Ej, nej, nej, nej. Døg, mand. Sådan der. Nej, hvad vil du vise? Okay, jeg skal bare lige vise noget. Nej, det er ikke din fiskefarm, der virker. Vi dræbte også en der, så jeg tænker, at man godt... Hvad sker der? Nå, ej, det er dem der stikker. Nej, okay, stikker de? Det er de der buske, jeg har sat op. Hov, hvordan fik... Ej, du har fået det der på hesten. Ja. Det er fordi, at jeg har tæmmet den, så nu kan vi bruge den til at ride rundt. Det var faktisk det, jeg ville vise. Må jeg lige spørge om noget? Mm.
Hvorfor har du sat buske, der skader en? Det er, fordi den laver, sweet berries. Det tænker jeg godt, man kan spise. Jamen, den skal da bare skade. Hvad hedder det? Noget andet der, ikke? Det har jeg set i spil, Jan. Ja. Jeg troede, vi blev enige om, vi ikke snakker om spil, Jan, mere. Nej, men altså, det gør vi lige, fordi han lærer mig nogle ting. Okay. Jeg har nemlig dræbt sådan nogle mærkelige tingster der, ikke? Og så fik jeg det banner der, og jeg synes, jeg skal lige undersøge lidt mere. Men jeg synes, at nu kan man lave sådan noget raid i landsbyen, der derover, så kan man få dem til at bytte nogle vildt gode ting og sådan noget, eller gøre det billigere eller et eller andet. Så jeg tænker, vi en dag skal lave noget raid. Ja, godt så, kom. Jeg tror også lige, jeg skal se noget spil, Jan, før jeg forstår det der. Ja, jeg forstod det heller ikke helt selv. Ej, okay. Nå, båden er derude, du må tage den. Ja, okay. Lad os tage på eventyr! Har du skattekortet? Ja, kan man godt, når man kan godt se på kortet imens. Okay. Mm. Tag den over den anden hånd. Hvordan gør man det? F. Ej, okay, Chris, er du bare bedre end mig? Ja, jeg er blevet god. Hvor er det henad på kortet, det der? Jamen, altså, nu har jeg jo ikke lige kortet i hånden, men jeg så mener, at det er... Hvorfor tog du ikke kortet med? Vi skal helt ned i bunden af det kort der. Ja, ja. Og så skal vi til... Er det venstre? Altså, der er undersøgt noget til højre, der er undersøgt noget til venstre. Jamen, det er lidt svært, når jeg ikke har kortet. Venstre, tror jeg, det er. Okay, så sejler vi bare. Kan man sejle hurtigt? Nej. Men det er også meget hyggeligt, det ja, her. Ja, men så er det ligesom at roke her. Hvorfor altså, jeg håber, du kan finde ud af at bruge et kort. Ja. Vi far ikke vildt. Du skal bare lytte på mig live. Er du med? Ja, men jeg er med. Super, men, vi sejler. Men jeg tror bare ikke lige, jeg kan overskue, hvis vi sejler forkert. Se, der er en... Nå, det er vores hjem. Hvad? Jeg har styr på, hvor vi er live. Vi er altså ikke kommet særlig langt endnu. Spawner der sådan dyr, nøjere end dyr midt ud på vandet, når det er nat? Hvorfor har vi ikke taget en seng med? Vi skal lige hjem igen. Okay, vi vender lige hjem. Vi skal lige have en seng. Du behøver altså ikke bakke, du kan bare dreje rundt. Nå ja, okay. Det gik godt meget langt. Fordi det er lidt nederen at være stuck et sted og sådan en nat, og så vi ikke... Vi sejler lige hjem og henter en seng. Begynder det ikke også allerede at blive lidt nat nu? Jo, nemlig. Ny seng live. Jeps. Så, nu kan vi sejle. Jeg skal også lige hurtigt, jeg skal lige have mit... Tog du lige kort med også? Ja, jeg har lige taget kort med også. Det her, det er meget grinerende, så kan man se på begge kort på en gang. Ja. Okay, så det du siger, det er, at det er nede i venstre hjørne, vi skal. Hvor er vi henne? Venstre hjørne. Vi er helt oppe i højre hjørne. Det her, det kan jeg mærke live, det er spændende det her. Det er ligesom spille, Jan, eller... Nej, vi skal ikke snakke om ham. Det er ligesom skattejagt. Ja. Det er da mega sjovt. Hey, har du taget en skovl med til at grave efter skatten? Nej, det har jeg ikke. Jamen igen. Vi vender lige om igen. Mod det uendelige univers. Alle de åkander, jeg har sat, de er bare væk nu. Hvad nogen du har sat? Ja. Jeg har sejlet dem ind med vilje. Jeg smider dem altså lige ud. Jeg gider ikke have dem. Oh, can I live? Vi skulle næsten også have taget en fiskestang med, så vi kunne fange mad. Hjem igen! Okay, yeah! Nu sejler vi. Nu sejler. Det er altså ikke lidt mange. Nu sejler vi altså. Nu skal vi bare sejle. Jeg har bare taget noget altså, kylling. Du har bare så meget nøje over. Altså, prøv her. Vi fandt også sådan en lille et eller andet under vandet, men vi turde ikke gå derned, for det var, der var de der bubblefisk eller et eller andet, som tude alt liv ud af en eller et eller andet. De var vildt nøjeren, og der var så mange af dem. Jeg aner ikke, hvordan man kan besejre dem. Nej, det regner jeg da. Jeg håber da ikke, der kommer nogen og suger mig ud. Nej, af min så lille skulle du jo her. Skulle du gå ned til den by jo. Jeg skal bare ikke suge ud af noget. Hallo, det er den her vej. Ja, vi skal lige holde øje med kort. Det kort, jeg har, der er ikke noget inde i midten. Nej, det er fordi, vi har ikke udforsket det midten. Vi kørte bare lige en cirkel rundt om. Men skal vi så ikke bare sejle direkte igennem den der? Nej, for vi skal ikke derhen. Lille ven. Kommer der verden derovre, eller? Ja, men vi skal jo slet ikke derhen. Vi skal ned i bunden. Ja, det ved jeg godt. Det er også det, jeg er på vej hen nu. Jeg sejler bare sådan tværs igennem kortet. Hvor er du henne? Jeg prøver bare at sejle tværs igennem kortet. Hvor er du henne? Live. Live. Du er herovre et eller andet sted. Ja, der er du. Jamen, altså, vil du Leif, du må aldrig blive væk fra mig. Jeg var midt ude på øen. Jamen, vi sejler jo slet ikke den rigtige vej. Jeg er der nøje på. Jo, jeg har ej, der er delfin ved dig. Ja, der. Jeg har slagtet en delfin før. Slagtet? Ja. Vi skal altså bare køre ned. Hej, Delphi. Hej, Flipper. Eller Flopper. Nej, hvad f*** den hedder? Jeg hedder ikke Flipper. Er du med mig, eller Willy. Den hedder sgu da Willy. Befri Willy. Ja. Hej, Willy. Nu skal vi altså bare lige derhen. Er vi på vej tilbage nu? Nej, vi er der ikke. Nå, okay. Det er jo da se på kortet. Kig på kortet. Jeg tror lige, vi drejer lige rundt om vi her. Vi sejler lige rundt om. Jeg gider simpelthen ikke en blindgyde. Men jeg synes, det er lidt nøjere end bare at ro rundt på vandet. Hvad for en vej sejler du, når du er der? Ja, herovre. Okay, jeg sejler bare... Altså, jeg synes ikke, jeg er særlig god til det her. Ej, den er efter os. Den der flipper. Kan den køre sundt?
Ej, jeg blev forskrækket. Hvor blev den af? Nu svømmer den væk. Jeg blev bange, fordi jeg råbte efter den. Ja, det var da også noget mærkeligt noget at gøre. Det var et paringskald. Så var man bare på parter. Ej, hvor er det bare hyggeligt. Det er meget mere roligt, det her, end i stedet for at være nede i netter og blive brændt ihjel, og jeg ved ikke hvad. Ja, ja, det er det meget hyggeligt. Jeg nyder livet nu, Leib. Men du skal bare lige passe på. Med Delphi, der prøver at voldtage mig. Okay, men du skal bare stadigvæk lige, altså... Ej, den kalder på mig. Under vandet er... Hallo? Jeg snakker lige med min nye ven. Nå, hvad siger du? Under vandet er der altså også nøjere ting. Jamen, der skal vi ikke under. De kommer ikke sådan op og suger dernede, vel? Nej, nej. Ej, nøj, der er bare sådan en blok, der svæver der. Jamen, jeg stod også lige og kiggede på den. Jeg synes, det var lidt mærkeligt. Det ser synes, lidt lige, mærkeligt ud. Synes, lige, det er overhovedet ikke rumskigt. Realistisk. Ja, jeg er sådan, jeg nyder livet med min nye ven, Delphi. Er den efter dig? Ja. Ej. Men bare min bedste ven. Ej, hvad har du givet den? Jeg ved ikke helt, om den prøver at slå mig ihjel, eller hvad den gør. Men sådan, den virker lidt gal på mig. Ej, nu hoppede den der. Gjorde den? Ej, nej, jeg tør ikke det der. Hvis den, jeg tror, at den begynder at blive gal. Okay, jeg er overhovedet ikke kigget på kortet. Nej, men jeg styrer på det. Vi skal bare ned i bunden. Hvad er det, et kæmpe for, der er det over? Et kæmpe for? Nøj. Hvad var det? Hvad var det? Og jeg troede, det var bare sådan, der gik hul i min vogn, min Prøv at overveje, det er ligesom at være pirat, det her. Hvad vil dit piratnavn være, Leib? Captain Leibs. Okay, jeg vil hedde Captain Cap. Ej, okay, kunne du ikke lige finde på noget andet, eller hvad? Noob. Mit Versailles. Hey, hvad er det, der er dernede under vandet? Er det et træ? Det er den båd. Hvorhen? Lige her. Under mig. Det kan være, der er kister. Skal vi prøve at hoppe derned? Ja da. Selvfølgelig. Det kan også være mig slaven, vi allerede har. Nej, fordi jeg har slet ikke været på det her på kortet. Åh, oh, nej. Der er altid kister. Jeg kan slet ikke finde noget dykker. Er der noget dernede, Leib? Nej. Der er gulerødder og... Jo, der er en kiste. Ej, jeg skal op nu. Der er emeralder og alt muligt henne. Er der? Ja, nej, jeg skal op. Ned i der. Var der kun emeralder? Ja, okay. Jeg kan ikke komme ud. Ud med dig. Leib, ud med dig. Jeg bliver død. Jeg kan ikke komme ud. Hov, der ligger et buried treasure mat her. Gør der? Ja. Leib? Ja? Prøv at overveje den der kæmpe svamp, der er derovre. Ja. Der er kæmpe svampe derovre. Ja, de er store. Ja. Okay, det er lige herovre. Ej, what? Det er lige herovre. Altså, det er lige her. Hvad? Ej, hvad? Det er lige her. Lige her? Graver du, eller hvad? Hvorhenne her? Ja, lige her. Lige der. Okay, prøv at lade lidt. Ah, du får mig til at... jeg er nødt til at se det her. Jamen, hvordan? Det er som... Nu, jeg prøver at stå direkte op i den. Mm-hmm. Lige her, der står jeg på den. Jeg tror, det er her. Okay, skal jeg grave? Ja. Jeg graver med hænderne. Jeg har aldrig lavet det her før. Nej, det har det heller ikke. Vi kan sikkert ikke engang finde ud af det. Åh, det er bare en fælde. Ej, lad nu... Nej, det var godt nok nøb, det der. Ja, sorry. Alle kan jo ikke være lige så gode som dig, vel? Men det er ikke sådan, man finder. Altså, jeg ved, jeg har aldrig gjort det her før. Står bare smadret i kisten. Ja, de har godt nok gravet den langt ned i den kiste der. Nej. Nej. Prøv lige at lukke hul, tak. Altså, jeg står midt oppe i krydset her. Men jeg ved da ikke, om det kan variere lidt. Det er det ikke noget med, at der er et kryds i jorden, der hvor det er? Det ved jeg da ikke. Nej. Nej. Nu stopper du simpelthen den der. Prøv at se, du kan lige få kortet her. Pas lige på. Okay, er du klar? Ja. Prøv at tage det der, og så sige, at vi ikke står direkte oppe i krydset lige nu. Vi skal lidt mere derovre. Ja, det er det, vi har gravet. Men gør vi det rigtigt? Skal man bare grave? Jamen, det tror jeg da. Alle sømænd er glade for piger. Men det kan da godt være, at det bare er gravet virkelig langt ned. Men det kan da godt være, at vi bare skal... Jeg synes bare, det virker lidt overgivet, hvis de har gravet så langt ned. Hvor er den? Nej. Nu stopper du simpelthen med i det sand. Hvordan gør det? Altså, jeg søger lige. Jeg tror ikke, vi skal så langt ned, skat. Det kan ikke give mening. Thank you.
skat. Kom. Har du fundet jeg den? Jeg har muligvis gravet et eller andet her. Må da vente lidt. Ej, Leif, du har gravet sygt langt ned. Ja. Jeg kan ikke komme ned der. Jeg har bare gravet, men... Er du sikker på, at det er kisten? Det er godt nok langt ned. Altså, der er en... Det ligner egentlig bare sådan... Okay, jeg kan godt grave direkte ned her, ikke? Jo. Okay, godt, det er bare lige... Ej, det går ud fra, du kan. Altså, jeg synes, det virker lidt overgivet, hvis du skulle så langt ned her. Jamen, det ved jeg ikke. Jeg kom ned til et eller andet. Hvad er det? Hvad er det? Nu dør vi ikke, vel? Nej, det er da bare en... Er det ikke bare en gang? Nej. Jeg tror ikke, det er det her, skat. Det virker da bare mærkeligt. Tror du ikke, der ligger en... Nej, jeg tror så ikke, vi er så langt nede. Hvorfor tror du ikke det? Fordi at det giver ikke mening, at det skal være så langt nede. Jeg prøver lige at grave mig op igen. Ham der, han siger i den video, ved at se, at det ikke er at lige præcis på krydset. Så man skal grave en del. Men altså, hvad gør vi så? Altså, jeg har mistet mine... Eller jeg har slet ikke nogen med... skovl. Altså, det er også åndssvagt. Tog vi én skovl med til prøv det her? Prøv lige med at grave der, hvor jeg står, mand. Ja, det gjorde jeg. Jeg synes bare, ej! Det... Hvad er det? Hvad så? Hvad er det? Hvad? Kan du ikke se det? Nej, det er mig, der har lavet den der. Nej, hvad? Ja, det der ud af sten der. Ej, okay. Altså, prøv at høre. Jeg tror ikke, det er det der dernede, hvor vi lige var, det der, du havde fundet helt ned. Jeg tror, det er tilfældigt, det er der. Jamen, nu graver jeg. Skal vi bare grave, eller hvad? Vi skal finde den kiste, om det så skal tage os resten af livet. Jeg troede da ikke, at det ville tage så lang tid. Men det er åbenbart, ham der har sat det kryds her, han har været stiv. Har du stadigvæk det der kort der? Ja. Altså, vi er enige om, troede ikke, at det ville tage så lang tid. Hvad hedder det? Er vi enige om, at det er herover omkring det var? Jeg skal lige finde kortet. Jeg har lige set en video med, hvordan man, altså hvad hedder det, hvordan at det virker, og det er ikke lige på krydset, siger de. Så jeg tænker, at du, hvis du tager herover, så tager jeg her omkring. Du tager over hvad? Ja, det er, hvor du var i gang. At det kan jo være derovre. Jeg sidder bare... Herovre? Ja, det kan jo være under vand og alt muligt. Det er jo sindssygt svært. Jeg troede ikke, det var så svært. Jeg skal aldrig nogensinde være pirat. Nej, jeg skulle til at vi skulle aldrig have sat en karriere i at være pirat, mand. Det er sidste gang, jeg gør det her. Ja. Hvorfor? Nej, det er ikke sidste gang. Og hvis vi ikke får noget godt ud af den kiste her. Ja. Altså, det er jeg er eventyrlysten, og jeg ved hvad. Du holder dig derovre, jeg tager det her. Nå, ja, okay, slap af, mand. Jeg graver bare. Men det er også sådan lidt, jeg ved ikke engang, hvor dybt vi skal grave. Nej, men det er også det ved jeg heller ikke. Det er irriterende. Altså, det er jo også okay, ham, der har sat det kryds, I gør. Hvis jeg nogensinde finder ham, den pirat, så kan jeg love dig. Jeg har fundet kul. Ej, Leif, seriøst, mand. Det fik mig lige til at tro. Leif! Hvad? Jeg tror, jeg har fundet den. Hvorhen? Hvad? Ja, eller det er den. Ja, det er den. Jeg er rimelig... Altså... Hvad? Der? Ja. Men det er også lige på krydset. Det passer fint. Er det lige på krydset? Ja, stort set. Jeg ved ikke, om jeg tør at kigge i den. Det her, det ej, må jeg kigge? Jeg... Okay, du kigger. Så må jeg bedømme ud for dit ansigt. Om... Ja, er det lort? To sekunder. Jeg kigger lige igen. Hvad er det? Hvad er hard of sea? Det er sikkert noget godt. Altså, okay. Altså, det er jo ikke... Tag det helt. Vi kan bare rippe det. Ja, jeg ripper. Tag det helt, Leif. Ja, der er ikke pirater. Jeg holder øje med, om der kommer pirater. Op. Jeg skal op og have været. Jeg må huske at trække vejret. Jeg tager en dukker. Hvad var det? Og du tog det hele. Hvad er hard of sea? Det ved jeg ikke. Det kan være noget, man kan bruge til noget godt. Den er markeret sådan med gul tekst. Det er sikkert noget mega godt, Leif. Det kan være det endnu en skat. Det er hard. Hjertet. Søren. Eller hadets altså seriøst, skal jeg vide, hvad det er? Jeg kan vide, hvad det er, men ved du, hvad vi har... Skal vide, om det er sådan en, man skal bruge dernede i de der landsbyer der, så får alle de der monster til at... Ja, så elsker de der. Ja, fordi mig og slaven, vi snakkede faktisk netop om i går, det er jo mega umuligt at komme derned med alle de der fisk, der bare suger sjælen ud af en. Det er det. Man skal sikkert have den på sig. Men alt andet, altså det var bare sådan lidt... Nå, det var bare lort, ja. Men ved du hvad? Jeg tænker, skatten må skulle næsten være det der hard of... Live. Ja, babe. Vi er ikke hele dagen, fordi vi har en skatkiste mere, vi skal finde. Og det tog en lang tid at finde den her. Ja, men vi har totalt ødelagt det området her. Okay, men vi ved, at den kan altså godt lægge ned i vandet. Ja, nu ved vi, at vi kan lede overalt. Vi har bare smadret hele det her. Ej, vi har jeg ved ikke, om jeg kan komme op herfra. Ja. Ej! Okay. Jeg bliver suget. Ja, min, jeg skal have lavet en ny båd, kan jeg mærke. Ej, okay. Jeg laver lige en ny båd, så ses vi. Ses. Hvad hedder det? Leif? Ja.
Så kan jeg vel bare smide det i skattekisten. Nej, vi gemmer skattekisten. Det er kortet, det er meget grinerne her. Det er sådan en... Ja, selvfølgelig, der er en lille souvenir. Ja, det er ved at blive nat. Også bare, hvis vi nu finder en, der er identisk, så ved vi jo ligesom, at den har vi taget. Lad os lige gå over i sumpen og sove. Vi skal sove. Over i sumpen og sove? Ja, herover. Så skal vi bare sove sådan midt ude i det hele? Ja, det bliver vi da nødt til. Jamen, så sover vi bare uden sump. Ja, kom så, hurtigt. Jeg håber ikke, der kommer nogen og slår os ihjel. Det er ikke nat endnu. Det er ikke nat endnu. Sådan er, vi overlevede natten. Hov, jeg skal lige med sengen med. Den er meget vigtig. Ja, det er rimelig vigtigt. Okay, min er den mørk, som man siger. Vi skal... Ej, det er spændende, det her live. Ja, det er rigtig skattelive og skattekat. Ja. Hvad er det der, det? Hvad? Hvor er du henne? Ej, nej, live, hvad er det der? Hvor er du henne? Jeg er lige herover. Jeg kan ikke se dig. Jeg er herover. Live. Ja, men hvor er du henne? Jeg har fundet noget nøj. Kom. Ja, har du fundet noget nøj? Ja, jeg har lidt nøj over det her. Det kan være, det er det, vi skal bruge Heart of the Sea til. Nej, det tror jeg ikke, men der er også noget nøj derovre. Det er der et eller andet, der spor. Men det der... Hvad er det? Nå, det er det fjern. Ja, er det Island eller sådan ja, noget? Ja, det er bare Island. Det ej, okay, så bliver det bare mega anti. Ja. Hvad hedder det? Ikke, jeg skal lige hurtigt over og kigge på det her. Det ser altså også rimelig nøje ud. Ja, Leip. Der er en kist. Er der en kist? Ja, jeg skal lige have den kist. Men Leip, jeg tror, vi er nødt til at slutte afsnittet her, og så må vi lave en del 2 af Pirat. Ja, men lad os dog lige åbne den kist her. Så åbne den. Hvad er der i? Guldhjelm. Ej, okay. Okay, der var virkelig kun lort. Der var kun den der guldhjelm. Så, ja, Leip? Ja, jeg går lige over til min båd. Hvad hedder det? Hey, hvad er det dernede? Vi laver... Altså, hvad laver du? Ej, der er monster. Ah, lad os afslutte. Er der et monster? Ja, den kravler op til os. Ej, okay, det der skal vi lige væk fra. Det der, det... Hvorfor skal du... Der er et eller andet dernede, ja. Ja, vi skal bare væk herfra nu. Hvad hedder det? Jeg tænker, at vi slutter afsnittet her. Husk at se med næste gang. Næste gang, der finder vi den anden skattekist. Og så er der sikkert mere Heart of Sea. Hvis I kunne lide den her video, så giv et like. Husk at følge like på Instagram, yep. Så har ikke nogen følger. Og følg mig også, så hun ikke overhælder mig. Og så ses vi til næste afsnit, hvor vi finder den næste skat. Jeg er pirat. Au. Prøv lige at ligne pirat live. Kræ.